Erling Stenholt Poulsen, også kaldet storsier i Odd Fellow-ordenen i Danmark. Kan du ikke lige starte med at fortælle, hvad er en storsier i Odd Fellow-ordenen Danmark? Jo, det kan jeg. Det er jo noget, man kan bruge meget lang tid på, men man kan også skære det lidt ned, jo. Yes. Så det er nok en fordel. En storsier er den øverste leder af Odd Fellow-ordenen i den danske jurisdiktion. Og den danske jurisdiktion består jo af en lang række loger, og over de her loger, der har vi så noget det her storlogen. Okay. Og medlemmerne til storlogen, de bliver valgt i logerne, og storlogen, som er det øverste organ, de vælger så i deres midte, både for søstre og brødre, der vælger de enten en søsterlig eller en broderlig storsier, som så er leder af ordenen de næste 4 år. Okay, yes. Så har vi fået det på plads. Ja. Og i dag, der er vi i Roskilde, og i dag er det jo en stor dag for Odd Fellow-ordenen i Danmark. Og der skal uddeles nogle priser, og der skal uddeles nogle donationer. Kan du ikke prøve at sætte nogle ord på, hvad er det her for et arrangement, som I jo har hvert år og har haft i mange år? Det er jo i virkeligheden et arrangement, som er, som du også selv siger, der er bygget op over mange år. Altså det er jo 55 år siden, det første arrangement løb af stablen. Ja. Og så er det selvfølgelig blevet udviklet stille og roligt hen over tid. Og som man kan vel godt sige 2 bærende elementer, så har vi forskerprisen og en litteraturpris, som hvert år bliver uddelt. Og så har vi en række andre priser, som kommer fra forskellige fonde og så videre, også i Odd Fellow-ordenen. Ja. Baggrunden er jo egentlig, at vi skal egentlig længere tilbage og kigge på, hvad er Odd Fellow-ordenens budord, hvad er vores formål. Og der kan man sige, at vores alt overskyggende symbol, det er jo de 3 kædeled, altså venskab, kærlighed og sandhed. Ja. Og så har vi jo delt ordenen op på 2 måder. Der er mange, der tror, at Odd Fellow-ordenen det er en humanitær organisation, og der er nogle andre, der tror, det er noget frygteligt hemmeligt noget. Ja. Men i virkeligheden, så er det jo en orden, hvor vi har vi har faktisk et 2 ben, hvor vi dels arbejder med os selv og prøver på og gøre os selv til bedre mennesker igennem de ting, som vi nu oplever i Odd Fellow-ordenen, og netop med venskab, kærlighed og sandhed i baghovedet. Ja. Eksempelvis har vi som et af vores, synes jeg jo et af de allervæsentligste ting, hvor vi siger, at gør ikke noget mod andre, som du ikke ønsker, at de skal gøre mod dig. Ja. Præcis det samme, som man faktisk siger i alle verdensreligionerne, bare i forskellige sammenhæng. Men det er egentlig deri, det ligger. Og der har vi jo så, som jeg nævnte, den ene del, lad os bare kalde det selvopdragelse, hvis man kan sige det sådan. Og den anden del, det er så den humanitære, hvor vi skal leve op til vores budord, og vi gerne vil gøre en indsats i forhold til samfundet omkring os, og helt klart mest i forhold til selvfølgelig de svage samfund, til de, der har behov for hjælp. Ja. Og så kan man selvfølgelig se, hvordan hænger det så sammen med forskerprisen. Ja. Jamen det gør det jo alligevel, fordi i forskerprisen, der vil vi gerne ind og støtte noget, der kan gøre noget for menneskene totalt set, sådan der kan forbedre livsvilkårene osv. osv. Ja. Så der, lige på det område, der gør I noget for nogen, der gør noget for dem, der har behov. Præcis. Ja, præcis. Du siger, altså, der er jo priserne, der bliver uddelt. Der er der jo nogle forskellige udvalg, der har siddet og fundet ud af, hvem det er, der skal have de her priser. Ja. Og er de udvalg, er det logemedlemmer, eller hvordan er de sat sammen? Det er forskelligt. Hvis vi tager eksempelvis forskerprisen, så ser der et professorudvalg, og det er så det udvalg, som jo... Jeg vil sige, de har jo en helt anden indfaldsvinkel, fordi de har jo en viden for området, som vi andre af gode grunde ikke har. Ja. Og det er de professorer der, de finder så en kandidat, hvis man kan sige det sådan, og bliver enige om i deres midte, og indstiller så til storlogen, at det er denne person, der nu skal modtage forskerprisen. Yes. Helt præcis det samme sker faktisk med litteraturprisen. Det er også professorer, de 2 af dem, og den 3. er en forfatter. Yes. Men det er præcis samme koncept. Det er bare professorer inden for noget andet end det sundhedsmæssige. Ikke? Ja, præcis. Ja. Og så internt i ordenen, i logerne, der har I jo nogle forskellige støtte, altså Børnefonden, som jo også uddeler donationer i dag.
Hvor mange forskellige har I hjælpefonde, eller hvad man kan kalde det, har I Jamen, vi har jo rigtig mange, og nu for ikke, at vi skal komme til at forvirre begreberne alt for meget, for du siger så inden for logen. Og når du siger inden for logen, så er mine tanker jo på den lokale, enkelte loge. Hvorimod, hvis du nu har sagt inden for orden, og inden for... fordi de priser, der i dag uddeles, de kommer udelukkende fra Storlogens fonde. Sådan. Vi har jo ud over landet, vi har masser af fonde, og man kan sige, at et beløb som det, der bliver uddelt i dag, det er jo... Det er ikke noget stort beløb i forhold til, hvis vi begynder at kigge på, hvad vi uddeler nationalt. Det er mange, mange millioner hvert år. Ja, for det er jo egentlig meget interessant det her med, at det er Storlogen, som uddeler i dag, men der er også mange andre donationer, der kommer lokalt. Det er der, ja. Og det er jo det er et stort det er et stort beløb, der bliver uddelt hvert år for de forskellige loger. Det er det. I dag... Men samtidig så skal vi jo huske på, at nu siger vi ganske vist Storlogen, og det er jo selvfølgelig rigtigt, men de fonde og de beløb, som kommer fra Storlogen, de er jo tilvejebragt på baggrund af logerne, altså i forskellige bidrag, forskellige afkast osv. Så altså det er alligevel fælles, men vi har bare det, vi kan sige, den ene gang om året, der uddeler vi alle sammen, alle søstre og brødre uddeler noget fælles, hvis man kan sige det sådan. Og så i løbet af året, der uddeler man så fra logerne. Ja, lokalt. Ja. Og i dag er det fælles. Det er fælles. Og dem, der har siddet og fundet ud af, hvem der skulle have haft donationer, de er udvalgt til at sidde i nogle, kan man kalde det, udvalg fonde, hvor de beslutter, hvem det er. Og er det folk, der så har søgt om at få en donation? Det er det. Nogle af dem har, og nogle har ikke. Okay. Og det skal forstås på den måde, at vi jo har fonde, som indkalder i virkeligheden. Altså, du har en ansøgningsfrist, og så kan du søge ind en eller anden dato, ikke? Ja. Og så gennemgår man de her ansøgninger, den bestyrelse, der nogle gange sidder. Men vi har så også andre steder, hvor man kan sige, jamen, man kan godt gå ud og sige, jamen, vi vil egentlig gerne give noget til det her. Men det er primært på baggrund af ansøgninger. Ja, så man går ud og prikker dem på skuldrene og siger, kunne I ikke tænke jer at søge til vores? Nej, det er ikke nødvendigt, men der kan selvfølgelig være nogle steder, hvor det har været tilfælde. Okay, ja. Men det er jo klart, at hvis ikke folk ved, at I eksisterer, så er det svært at søge. Så, nu gør vi det, og det har vi faktisk gjort i en del år, at vi på vores hjemmeside har legnet op, hvor man kan gå ind og se, hvilke fonde man kan søge i et fællesskab. Ja, for det var det næste, jeg skulle til at spørge om. Det er, hvis nu der sidder nogen og kigger med, der tænker, kan vi søge noget? Altså, hvordan kan man blive indstillet osv. Så står det inde på hjemmesiden? Det gør det, ja. Okay. Det gør det. Prøv sådan at fortælle mig engang, hvad er det her for dig? Hvad er den her dag? Hvad betyder det for dig? Jamen, det betyder jo meget. Altså, en ting er jo selvfølgelig, at vi uddeler nogle penge, men det er selvfølgelig forskelligt, hvor der er indfaldsvinkel, og hvordan man oplever tingene. Men jeg tror i hvert fald for mange af os, så er noget af det, der betyder meget sådan en dag, det er blandt andet også, når man hører reaktionerne fra prismodtagerne, og hvad pengene bliver brugt til, og hvor nødvendigt det rent faktisk er mange steder. Selv relativt små beløb, at det er noget, som der bliver sat stor pris på, og der er også et stort behov for. Ja. Og så derfor tror jeg, er jeg helt sikker på, for alle søstre og brødre, der betyder det meget for os. Ja. Netop, at vi har muligheden for, ikke så meget for at vise offentligheden, men for at vise de her forskellige organisationer eller grupper, eller hvad det nu er, der modtager, at vi gerne vil være med til at støtte dem. Ja. Det tror jeg faktisk. Ja. Det er en helt speciel fornemmelse, altså det der med, altså glæden, altså den spontane glæde, og det du også kunne se, ikke? Ja, præcis. Det er jo helt fantastisk. Ja. Helt fantastisk. Ja. Og nu i forbindelse med, uanset hvor man ser den her video eller hører den her podcast, så er det inde på hjemmesiden, der kan man jo så se interviews med alle, ikke alle, men nogle udvalgte, der har modtaget priser og donationer. Og der kan jeg godt afsløre, at der vil man også kunne høre den glæde, som du taler om, og den her lidt, altså ikke lidt, men stor taknemmelighed, og mange kender jo slet ikke til det arbejde, I laver i Odd Fellow, og har aldrig måske været i sådan et sted her før. Så det må også være noget ganske særligt at kunne invitere
forskellige mennesker udefra ind i jeres rammer. Det er det da også. Ja. Det er det da også. Fordi det er jo også samtidig, at det er jo også en fin mulighed til at, hvad skal man sige, præsentere Odd Fellow-ordenen. Men samtidig har vi også kan man godt kalde en gevinst, det kan man altid diskutere, men vi har altså også en fordel indadtil. Fordi det er jo en fantastisk lejlighed til, og det er jo også det der baggrunden for, at vi flytter prisuddelingerne rundt geografisk. Ja. For det er jo en enestående lejlighed til for alle søstre og brødre at være med i det her, i stedet for, at det bare er noget, man har hørt om, som foregår i København eller sådan noget. Ja, præcis. Ja. Og i år var det i Roskilde, og er det en af de første gange, det har været væk fra en af de 3 store byer der? Nej, det er det ikke. Jeg tror, at i år, der er det vel 9. gang. Okay. Ja. Det er det. Hvis nu man gerne vil prøve at søge, eller noget andet, så er det jo selvfølgelig inde på hjemmesiden, men hvornår er der ansøgningsfrist i forhold til næste års uddelinger? Ja, det er der. Ja. Det er der. Og det er faktisk ved udgangen af året. Okay. Og så skal det lige siges, sådan noget som litteraturprisen og forskerprisen, den kan man det kan ikke søges. Nej, præcis. Erling, tusind tak, fordi du lige vil prøve at sætte os, som måske ikke ved så meget om, hvad det er, I laver til dagligt her, ind i, hvad det er, der sker på sådan en dag som i dag, og de priser og donationer, som I har uddelt. Og tusind tak til dig og alle dine brødre og søstre for det arbejde, I gør. Velkommen.